Hejsa. Jeg står her med Yamaha StagePass 400 BT-system og skal lige til at stille det op. Yamaha har lavet det så smart, at de har bygget mixeren ind i højtaleren. Og tilsvarende over i den anden højtaler er der også skabt plads til højtalerkablerne. Og det smarte ved det her system, det er, at det er så vanvittigt hurtigt at stille op. Nu har jeg selvfølgelig snydt lidt på forhånd og allerede sat højtalerne op. Men nu skal I bare se her, inden I kan nå at tælle til 10, så er jeg klar til at synge en lille sang for jer. Tralalalala. Så hurtigt virker det nemlig. Det er vanvittigt smart. Den her mixer, den er helt vildt nem og overskuelig at gå til. Der er 8 kanaler. Den sidste stereokanal, den fungerer både som stereokanal, men også som Bluetooth connection, hvor man bare trykker på den her knap, så er du klar med din telefon og koblet på den her kanal, og så kan du styre volumen herfra. Derudover så er der også 4 super fede effekter: hall, plate, room og echo. Det her system, det er genialt til en fest, eller hvis du skal ud og spille jobs som solo eller duo. Vellydende, nemt at gå til, super fedt.